Den der grænse for, hvad der er vildt, rykker sig hele tiden, synes jeg. Hjernen kan ligesom ikke følge med og skubbe de endorfiner, der ellers burde komme derop. Der er ikke noget med at komme forbi. Der er ikke noget værd for det. Vi er Jung. Vi har lavet et nummer, der hedder Hvad skal jeg tro på? Vi har været i band i snart 3 år nu her. Og hvis vi kigger tilbage på det sidste år, så er det jo gået ekstremt hurtigt. Nogle af de uger, vi har haft, hvor det var sådan, der nærmest bare tikkede en mail ind, hvor der stod, at I skal spille på Roskilde, Northside og Tinderbox til sommer. Altså sådan, som om det var det mest selvfølgelige. Hvad skal jeg tro på er en sang, der ligesom tager udgangspunkt i, at der kan være tvivl i en kærlighedsrelation. Og give vide, hvad der er på den anden side. For der er ingen for bedring, alt der burde kunne blive forundres vi. Er det kompromis? Bliver vi smertefri? Er det vidderligt? Hvad skal jeg tro? Er du i en eller anden kærlighedsrelation, så vil der jo fra tid til anden opstå nogle spørgsmål. Typisk, fordi man glorificerer en eller anden frihedsfølelse. Og jeg ved ikke, om det man er bange for at opgive noget, man har her, eller om man frygter at gå glip af noget, som kan ske fremadrettet. Sidste gang, jeg var i den følelse, var nok, da min kæreste og jeg fandt ud af, at hun var gravid. Det tvinger jo en til at stille et spørgsmål, hvor er jeg i mit liv lige nu? Selvom vi siger, at det har været fuldstændig vanvittigt travlt, især det seneste halve år, det har virkelig også givet hår på brystet. Vi er så pisse stolte. Glade for, at folk kan lide det. Nej, de der beskeder der fra fans. Det er surrealistisk, når der er en, der har skrevet 5.000 tegn i en Instagram-besked, hvor at personen ligesom forklarer, hvordan vores musik har været med til at klare en skilsmisse. Eller ham, som skrev, at der glemte han lige kraften et øjeblik. Der bliver man bare sådan, wow. Jeg synes, det der med, at man faktisk har ramt nogle mennesker, og det er mange mennesker efterhånden, det fatter jeg ikke. Og det er jo også det. Det bliver så fedt at møde folk. Altså at komme ud og mærke det, og give nogle high fives, og forhåbentlig stå nede i den der båd og drikke en bajer med folk bagefter. Fandme en drengedrøm. Det er en drengedrøm.